Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg bære min kniv, som er en rigtig god kniv, som I kan se her. Og jeg skal mod ham her, gutten, og jeg håber fuck bare jeg vinder. Og Jonas han er også med. Hej Jonas. Ja, hej. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jo, Jeg tør. Nej, jeg tør ikke. Kom nu. Jeg har en fornemmelse af, at jeg taber. Nej, du vinder. Nej, jeg har en fornemmelse af, at jeg taber. Nej, du vinder. Jeg taber. Kan du kende? Jeg har gjort det. Åh, nej. Men så, kom så. Kom så, Kavita Gaming. Lol, Kavita 5, Gaming. 4. Der kom du. Kavita Gaming. Hvor meget står den på din? Den står på 3, 2. Kom nu. Nu. Ja, jeg vandt! Ja, du vandt. Yes! Fuck, hvor det er vigtigt. 3 knive Var det i ikke en god Victor. idé? 3 knive. 4 knive i Victor Gamings inventory.